Jeg hedder Sofus, og jeg er 11 år og er ordblind. Vi skal til at starte et nyt emne op, og det er om middelalderen. Der er også andre bøger end det her. Det er bare lige den første bog, jeg lige har fundet, som vi får. Men jeg kender Sofus gennem flere år nu her. Jeg har haft ham siden 1. klasse. Og siden 4. klasse har jeg haft ham til dansk. Og Sofus er ordblind. Og vi fandt relativt hurtigt ud af, at der skulle andre redskaber til for at hjælpe ham. Vi fandt ret hurtigt ud af, at Sofus er ordblind. Der var skolen lynhurtigt til at sige, at han var et oplagt computerbarn. Så han fik faktisk en IT-rygsæk udleveret rigtig hurtigt, lige i starten af 3. klasse. Og i samme forbindelse blev Kompetencecenter for Læsning koblet på. Dictus er et talegenkendelsesprogram, som egentlig oprindeligt set er lavet til folk, som er bevægehandicappede og ikke dybest set ikke kan bruge deres hænder. Og det betyder, at man faktisk kan kommandere rundt med musen på skærmen og få musen til alting via en talekommando. Men i og med, at det er et talekommandoprogram, så gælder det jo også, at man kan få den til at skrive, fordi de her folk ikke kunne bruge tastaturet. Og det er jo det øje med, at vi bruger den til vores elever inde på kompetencerne for læsning. I lige øjeblikket er vi begyndt på et emne omkring middelalderen, og der har vi en opgave, hvor man skal formulere sig lidt skriftligt omkring, hvad man ved om middelalderen, inden vi går i gang. Tidligere så havde Sofus ikke rigtig kunne løse opgaven ordentligt, og ikke få skrevet synderligt meget ned, og ikke noget, der måske gav nogen mening. Men med hjælp af Dictus, der kan han hurtigt få sagt de ting, han ved om middelalderen, og han føler sig, at han er med, ligesom alle andre er. Dictus betyder tale, så det er det, de gør. Så genkender den det, de siger, og så skriver den det. Og så kan de på lige fod med alle deres klassekammerater printe et papir ud og give deres lærer og sige, det har jeg skrevet. Så fra måske kun at have brugt lyd, uden at det blev kommet ned på tryk, kan de nu bruge i virkeligheden det, de andre gør, og skrive noget ned på papir. Normalt, når man sidder og skriver med sin blyant på papir, så sidder man jo faktisk i sin egen lille verden. Og måske kan naboen lige se, hvad man skriver, hvis man kigger godt efter. Men ellers kan ingen jo se det, bortset fra en selv. Og det er jo i modsætning til Dictus, hvor alle jo dybest set kan høre, hvad man skriver. Så på den måde bliver det lidt uprivat. Og derfor er det vigtigt at respektere børnenes ønsker. Så vi snakker ofte med dem om, hvor skal I sidde hen? Skal I være i klasserummet? Skal I sidde ude i det andet lokale? Skal vi lave en eller anden form for et hjørne i klasserummet, sådan de kan sidde der? Punktum ny linje. De brugte også våben til at slås med hinanden. Barnet skal ville det. Barnet skal have lyst til at øve sig, for det kræver noget øvelse. Og faktisk så siger vi nogle gange til dem, at det kræver, ligesom når man skal lære at cykle eller skateboard eller noget andet. Man kan ikke bare lige, når man har prøvet det én gang, tro man kan. Man skal gøre det lidt ihærdigt. Jeg tror, jeg har støttet ham rigtig meget og brugt tid på, selvfølgelig, når han har skulle sidde og læse op og lære computeren at kende. Det har vi brugt rigtig meget tid på. Og så tror jeg, vi har været sådan også lidt skrappe omkring det og sagt, at det skal han. For der er også bestemt tidspunkter, hvor han ikke har lyst til det. Og hvor han synes, at han klarer sig lige så godt og lige så hurtigt uden computeren. Og der bare kan lade den være hjemme. Og det gør han ikke, og det kan han ikke. Så jeg tænker også, at vi har haft rigtig mange snakke om, at det er hans virkelighed, og det er det, han skal lære at bruge for at være lige så god og dygtig som de andre. Fordi hvis han bruger computeren, så kan han jo fuldstændig det samme, som de andre børn kan. Så jeg tror, det er meget en snak og en erkendelse af, at der er man ikke ligesom de andre. Og det er jo et eller andet sted okay, eller i hvert fald Sofus' virkelighed, at sådan er det. Her på computeren har jeg installeret noget, der hedder Dictus. Det program, så hvis jeg siger noget, så skriver den så også herop på computeren.
Jamen, man kan sige, at udover Sofus, han er ordblind, og det er så hans ting, kan man sige. Så det, og den tænker jeg jo, den har vi jo alle sammen, en af de her ting, som falder ved siden af. Så er han jo en 11-årig dreng, fuldstændig ligesom andre drenge. Han er bidt af redskabsgymnastik og træner rigtig meget der. Han er super dygtig til idræt, han har masser af kammerater, masser af venner, stor omgangskreds. Så jeg tænker, på alle andre punkter, der er han jo bare en helt almindelig 11-årig dreng, som jo så nogle gange kommer til at blive frontet med nogle ting, man ikke kan. Jeg har efterhånden haft 10 børn igennem, tror jeg, med diktus. Og det, jeg ser hos de her børn, det er, at de bliver mega stolte af at kunne komme med deres papirer. Forleden dag sad jeg op ved en dreng, og han kom hjem med et stykke papir til sine forældre for første gang i sit liv, hvor han havde skrevet 6 linjer. Og forældrene sagde, ej, det er ikke dig, der har skrevet. Og han var bare sådan helt, jo, det er det. Og det var sandt, det var ham, der havde skrevet. Så den der stolthed, de får af at få et stykke papir med noget, hvor der står noget på, de har skrevet, det giver dem også en faglig selvtillid. Så de faktisk vokser af det og får lyst til, ej, jeg vil igen, eller jeg vil gerne øve lidt mere, fordi det hjælper mig. Det var allerede ved den første aflevering, efter han var begyndt at bruge diktus, der kunne jeg se, at der var ligesom kom meget mere kød på opgaven. Og han var jo selv meget stolt over det. Han kunne se, at der ligesom var sket noget. Han var jo faktisk enormt glad for, at der var en succesoplevelse omkring noget skriftligt. Så jeg tænker, at han har fået en ro i hans faglige arbejde, som han ikke har haft. Og en større lyst til at lave lektier. Ikke fordi, at han kommer hjem hver dag og vælter tasken op og siger, nu skal vi lave det her, men et mod på også den større faglighed, og også et redskab til at kunne overskue det. Så det har da bestemt betydet, at det har været sjovere, og at han kan se, at det går fremad. Det er jo noget af det, han måler sig på i sin idræt hele tiden, det er, at han går fremskridt. Så det er vigtigt for ham at gøre, og det tænker jeg, at diktus har betydet, at det kunne jeg godt, og det var jeg faktisk god til. Så det har da været en succes.